Maizena hjemmebagte cookies på kun 15 minutter. Kræver selvfølgelig en ovn. Lad op til filmen. Fra skaberne af Toy Story og Walt Disney Pictures Pixar kommer nu Monsters, Inc. Et rablende skørt eventyr om, hvad der sker, da to monstre kommer til at slippe lille Børre løs på den store skræmmefabrik. Med Petit Danone får du lige nu monsterfigurerne som seje tatoveringer. Find netop dine favoritter. Mød Oliver. Yeah! Og hans nye venner fra New Yorks gader. Ignacio Alonso Julio Federico de Speedy. Oliver midt i den pulserende storby. Skal vi så på en gang? Nu på nye eventyr. Hold på fanden, Speedy, jeg kører! Tag med Oliver & Company. Du skulle selv prøve at holde øje, hvis du bliver grillet, mand. Disneys klassiker Oliver & Company, nu på VHS og Disney DVD. Der er noget mærkeligt ved morgenmaden. De små uhyre fra Disney og Pixar's Monsters Incorporated er sluppet ud af dit skab. Boo! Samle alle 6 sjove bevægelige monsterpostkort. De gemmer sig i Nesquik-pakkerne fra Nestlé. Find dem, før de finder dig. Filmstjernerne Mike og Sully er taget på jagt efter de sjove figurer fra Disney Pixar's nye film Monsters Inc. Du kan også være med i jagten. Bestil et Happy Meal og få 4 lækre Chicken McNuggets, varme sprøde pomfrits, en kølig sodavand og en af de 8 monsterfigurer for kun 29,75 hos McDonald's. Så er der fodboldfest på TV3. Danmarks VM-helte er på banen igen. En anden VM-nation skal have klø og... Har du en digital parabol fra Viasat, kan du under kampen som guldkunde få 4 nye interaktive tjenester, som aldrig før er set i Danmark. Playercam, Highlights, Replay, Statistik. Se VM-testen Saudi-Arabien Danmark onsdag kl. 18 på TV3.